sådan lige til vognen. Nu er optaget. Sådan der, ja. Der kører vi. Der kører vi. Så er vi klar. Vi er klar. Og ved du hvad det fedeste er? Vi har aldrig på film! Jeg vil sige, du tager det ikke på holdet! Ready, tape 2. Hold dig på skiene fra. Nu prøver. Kører den fremme. Filmer du? Ja. Man kan ikke se så meget. Tape 3, downhill.